Hej venner. Der kommer jo selvfølgelig en hel masse lækkert sommertøj ind på shoppen lige nu her. Det vælter faktisk ind, og det er næsten ikke til at vælge, hvad jeg lige skal vise jer. Altså, jeg prøver virkelig at vise det hele, men ja, jeg gør mit bedste. Nu har jeg altså lige taget noget Neo Noir her. Det var mega svært at vælge også. Så det er lidt en blandet landhandel. Der er kjoler, og der er sæt, der er små toppe, der er skjorter. Ja, jeg tog simpelthen lige det øjet så, og så tænker jeg, at jeg lige laver en lille film med det. Men først vil jeg da lige fortælle om det her, jeg har på her. Ja, det er virkelig flot. Sikke en farve, den kjole her har. Slå om kjole, så man stikker lige snoren igennem, binder den her. Flæse ned under kjole under. Jeg har de her super flotte hørbukser på indenunder i hvid. Jeg er i størrelse small, og det hele det passer bare perfekt.